I foråret der havde vi besøg af en pensioneret overlæger, Kurt T. Skelager. Og der var mange, der var i tvivl om, hvem denne Skelager i virkeligheden var. Det har vi undersøgt noget på her i sommerens løb. Og jeg synes først, at vi skal hilse på overlæger Skelager og sin elev Sigurd Basen. Værsgo, velkommen til. Værsgo, tag plads. Og Sigurd Basen, hvis du sender dig der. Ja, og der har vi jo altså gået og kigget os omkring i sommerens løb. Og vi har fundet nogle fotografier frem. Se nu her, der har vi den lille Kurt. Ja, det, jeg kender billedet, ja. Det er min moder, som har mig i bad, da vi var renlige i mit hjem. Fattige, men rene. Ja. Det var vi. På det tidspunkt husker jeg, at min mor fortalte mig, at jeg allerede kunne sige dyt. Ja, det var også meget. Ja. Men se, vi har også fundet et billede her fra skolen. Ja, det er fra skolen. Ja, fra første klasse. Ja. Der har vi den lille Kurt Toris. I første række. Ja, det er sødt. Der er et billede, og jeg husker det godt. Nydeligt billede. Ja. Og så endelig så har vi den stråtækte skole. Der har vi. Det er jo MC-skole, hvor jeg har haft min gerning gennem et langt liv. Der står jeg. Der står du lille Sigurd. Ja, det er, det er den slags, som bringer minder frem. Og man kan ikke undgå at tænke på, når man ser disse poter, gav man dem en start i livet, som vil kunne bære. Yeah. Hvor er de endt henne? Nu kan jeg se den lille Erne. Hun er i der omstillingsdame. Ja. Der står også en fyr der, ude på fløjen. Det er mørketøj. Det er lidt uheldigt. Ikke fordi de fleste af mine elever er endt i gode stillinger, men nu peger du lige på den lille Gunnar. Gunnar. Om end det er trist og hårdt at tige det om et barn. Han var et ondskabsfuldt og modbydeligt barn, det kan jeg sige dig. Af dårlige forældre. Et værsligt og dårligt hjem kom han fra. Og han var, han havde et stridbart sind. Han var strid, og han mærkede. Og så savlede han. Han savlede og spyttede sig. Ja. Det var sådan, at når han var ved tavlen for at skulle svare på noget, så havde vi et lille spand, han skulle stå med. For ellers så flød det hele, vi gled i det. Ja, jeg kan huske, at vi kaldte ham Lærmand. Ja, jeg husker det også godt. Men ved de, hvad der er blevet af Gunnar? Jeg ved ikke, hvad der er blevet af Gunnar. Det kan næppe være noget godt. Nej, jeg må rent usagt sige, at jeg er bange for, at samme lille Gunnar er gået til bunds, er endt i det værtslige søl og moras, som jo står parat til at opsluge enhver fra et dårligt hjem. Jo, for det er nemlig ganske pudsigt. Vi har nemlig fundet Gunnar. Har I fundet Gunnar? Ja, vi har Gunnar. Han kommer her ind ad døren. Værsgo, Gunnar. Jamen. Gunnar. Værsgo, du er ikke godt. Ja. Du må jeg sige det. Ja. Og Sigurd. Sigurd, hvis du så sætter dig over bag, så kan vi jo tale sammen sidenhen. Unge mand, jeg tror, Sigurd skal blive her hos Gunnar og jeg, og så kan de flytte dem over bag. Så kan vi tale sammen. Goddag, Gunnar. Hvor de klæder dig, Gunnar. Morsomt at møde dem igen. Vi skal lidt fortælle om, hvor dejlig en dreng du var her i skolen. Tak for de ord, det var mig. Ja, jeg mindes med glæde de år, vi havde sammen i MC skole. Vi sidder og ser på billedet, du står der. Ja, det gør jeg også. Ja, det var en spændende og en dejlig tid. Jeg håber, og som jeg også sagde til den unge mand før, jeg håber, at jeg har været i stand til at give jer noget, som I kunne bruge fremad. Det tror jeg bestemt, at man kan sige, fordi der er flere af de principper, som lå til grund for undervisningen dengang. Jeg tænker jeg specielt på sanglejene, slutningen af timerne. Husker du det godt? Gokker, gummiklokker. Ja, den elsker de meget. Erle, perle, biff, paff, prut. Sigurd, hold op. Husker nok, præcis. Ja, det er nemlig det, jeg tænker på, fordi det bruger vi jo også, det bruger jeg meget i dag i konfirmationsundervisningen. Ja, du er jo der blevet presset, hvis jeg må komme med et lille eksempel. Når vi nu
hvis vi nu tager for eksempel Matthæus 7:3, hvor det jo ganske rigtigt hedder, vi ser du, hvor ser du splinten i din brødres øje, og bjælken i dit eget øre, lægger du ikke mærke til. Og der har vi jo netop, hvis jeg må prøve, så er det jeg. Jeg bruger altså tidens rytme og tone på ligesom at fastholde ungdommen. Prøv at høre den eklatante forskel. Ja, okay, er det et kino over? Ja, det er en japser ting. Ja, ja, nu er den der. Nu kan jeg, ja. 2, 3. Vi ser du splinten i din brødres øje. Ja. Men bjælken i dit eget øre, ser du ikke? Altså, ikke sandt? Altså, det er et klart eksempel, hvor der har jeg, kan jeg mærke, jeg har ungdommen. Der får jeg fat i ungdommen. Undskyld, jeg dehydrerer så vældig, så jeg deltager. Men for at vende tilbage til sanglaget, ja, jeg behøver vel ikke at sige mere end Rich. Så tror jeg. Filion, kong, ja. Det var en ting. Åh, det kunne vi også. Jeg husker de glade barneansigter, når vi lejede Rich Rasmus. Det var prægtigt. Åh, ja. Udejligt. Tror I, drenge, I kan huske den endnu? Åh, ja. Jeg ikke. Skal vi prøve, Gunnar? Vi kan da forsøge det. Skal vi prøve? Ja, ja. Vi prøver. Jeg ved snart ikke. Hvordan var det? Var det ikke Rich? Var det ikke sådan, at du var Rich? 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 Filiongo? Ja, det gør jeg. Stop. Ja. Jeg tror, den er der. Vi tager tykke. Rich? Rich? Filiongo? Kom, vil du være min venstre? Kom, kom, kom. Rich? Rich? Filiongo? Kom, vil du være min venstre?